Kom med!
drenge. Kom videre, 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 videre. Hæng nu i her, drenge. Godt dækket i ord, Kim. Jeg skal bare ikke ud, okay? Godt, Kasper! Ja, det er Kasper, der var vigtigt! Der var rigtig vigtigt! Kom, Jacob, ind i bold! Rolig, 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 rolig. Kom rundt med den, Michael. Bevæg i støv. Bevæg i støv.